I3? Seriously? Ja. Ved, ja, det er en elbil, der er i top 100 på bilbasen. Lecour, der skal gennemgå bilerne lige om lidt. Jeg er fan af alle dine film. Ja, ikke? Når motorjournalister tester biler, så plejer det typisk at være nogle relativt dyre biler. Og typisk heller ikke de biler, folk køber mest. Men årets brugtbil, de repræsenterer de biler, danskerne rent faktisk køber. Det er danskernes biler. Og på bilbasen har vi udvalgt de 100 mest solgte. Og så stemmer vi på dem, og så er der fem tilbage. De fem finalister er Hyundai i30 fra 2016 og frem. Mercedes C-klasse fra 2013 og frem. Skoda Superb, som kom i 2015. Toyota Yaris, som dukkede op i 2010. Og lidt overraskende, BMW i3, som kom i 2014. I3? I3, ja. Seriously? Ja. Ved, det er en elbil, der er i top 100 på bilbasen. Ja, det vigtige er jo, at det er ikke noget, vi har valgt. Det er jo noget, køberne har valgt. For at klæde juryen på til at vælge en endelig vinder, bliver de fem finalister gennemgået af en tekniker fra FDM. Der er han. Den ligner han også. Den ligner Nicolai Likås. Jeg er fan af alle dine film. Ja, ikke? Lecour, der skal gennemgå bilerne lige om lidt. Og han hedder ikke Likås, det efternavn. Fordi du har forstand på biler. Ja. Og imens Kurt forklarer, hvad bilerne typisk fejler, skal vi høre, hvad de enkelte jurymedlemmer stemmer på. Hvad er det en yndlingsbil? Jeg tror, i dag bliver det en i30. Hvis vi skal se på det, som er en sikker sælger og et sikkert bud for de fleste familier, så er det Hyundai i30. Mm. Hyundai i30 giver masser af plads for pengene og en garanti på 5 år. Den koster 1,90 kr. Per kilometer at eje. Og det gør Hyundai til den tredje billigste bil i feltet. Den billigste bil at eje er den her. Toyota Yaris. Bilen uden gnist. Bilen, du vælger, når du har besluttet dig for, at det hele kvær lige meget. Når du sidder i sofaen, iført en dåseøl i den ene hånd, en dåseøl i den anden hånd, en klaphat og en fjernbetjening i skødet. Men Yaris er den fornuftige bil. Toyota Yaris. Du går simpelthen med en Yaris. Det er så FDM'sk, som det overhovedet kan blive. Ja. Yaris koster 1,68 kr. Per kørt kilometer. Den næstbilligste bil er den her. BMW i3 for 2014. Det er en dyr bil at købe, men fordi den kører på el, er den billig at eje. Og så kører den fantastisk. BMW i3 koster fra 140.000 kr. På bilbasen. Det er din yndlingsbil. Den kører absolut bedst af alle. Ja. Er det en fra Sønting, fordi jeg købte den? Prøv her, du skal betale for at være med dig, vil du godt, ikke? i3. Ja. Og hvorfor stemmer jeg på i3? Det er fordi, det er en elbil, og det er en fed elbil, og den kører godt og sjovt. Ja, hvad har du selv? En gammel Capri? Ja, det har jeg. Skal der have plads, er der ingen vej udenom den enorme Superb, som kom i 2015. Det er den største bil i feltet, men billig er den ikke. De fås for 165.000 kr. Og koster ca. 2,30 kr. Per kilometer at eje. Kun feltets dyreste bil, Mercedes C-klasse, er dyrere at eje med 2,51 kr. Per kørt kilometer. C-klasse er til gengæld bygget som en tank og kører forrygende. Den koster fra 170.000 kr. På bilbasen. Og på tredjepladsen har vi... Mercedes C-klasse. Woo! Og på anden pladsen har vi BMW i3. Woo! Og førstepladsen går til... Hyundai i30. Woo! Woo! Og så skal du bare skynde dig ud og købe en Hyundai i30, inden det bliver udsolgt. Og allersidst... Er du enig eller uenig i afgørelsen? Gå ned og skriv det i kommentarfeltet. Hvad vil du have valgt?